مسك شوط يمسك في جول واحد حتى الكرة عيسى بعيسى Ja, markeret tæt der af Ingersson. Choré, Oskarsson. Kender af Choré Madsen. De har fundet hinanden godt. Over i venstre side. Ja, knald på. De har været spændingsmættet og intense. Man kender højt op til venstre af Choré. Og Sodio. Det er Madsen, der gør, hvad han synes er rigtigt. Ja, han har uddelt 47 gule kort i sine 15 hidtidige kampe. Det er jo sådan lige over 3 i snit per kamp. Men FC Midtjylland er altså lige nu kun 10 mand på banen. Rundskæv fra Dennis Vavro. Madsen, der hele tiden tilbyder sig det udmærkede forsvarsspil. Sodio, han får ikke helt fat i den. Det gør kammeraterne til gengæld. Chip op i rystet på over i Oskarsson. De har fundet hinanden godt her indledningsvis. Denne gang er det så længe den står, hvad den gør. Kampen lige nu, så kan de være lidt trygge i at stå lavt. Choré finder Meling, og det er tæt på, at den bliver sendt ind i modsat ind. Choré væk fra Dalsgaard. Oliver Sørensen forsøger at hænge på. Stadig er Choré. Målscorer Francolino efter et kæmpemæssigt drop på et indlæg af Grabara. Det er vel, at der trods alt er masser af tid tilbage af kampen denne aften. Silkeborg har vundet 1-0 i Aarhus her, hvor Oskarsson kommer igennem. Lige ved at få lagt den her aflevering. Defensiv fejl af nogle af de vigtigste og mest erfarne i københavnernes defensiv. Er Choré her for næsten prikket den ind til El Younousi. Og man kender. Meling forsøger at komme med og tilbyde sig over for Choré, som får et frispark, og vi får advarsel nummer 3. Røde karantæne nu til kampen mod FC Nordsjælland. Den må han så se til fra tilskuerpladserne. Scott McKenna finder Elias Choré. Så det over for ham. Nyt frispark. Ja. Og går han i lommen. Det er gult kort, ja. Han går i lommen igen. De 4 midtbanespillere hos Midtjyderne har fået en advarsel. Kalder i parken. Ja, og hvis de andre kampe mellem de to hold her har været åben, så må vi sige, at den er da i den grad. Den er pivåben. Og hjørnespark mere. Er Choré lige ud til en. Får ikke noget frispark denne gang af Choré. Jeg tror faktisk, det var den der Shakhtar Donetsk-kamp, hvor det netop også var skulle aflevere bolden tilbage, hvor der er en af de der Shakhtar-spillere, der løb igennem og scorede, hvor den ikke skulle gives tilbage. Det var tæt på at ske det samme. Ja, det er rigtigt.
Men falder sådan helt ned på linje med William Klem. Her faldt første gang af Jury. Meling. Omvendt er der en vej for FCK. Og det er ned mod deres egne mest vokale fans på sektion. Jury, der havde mange gode aktioner i første halvleg, men fuldstændig vanvittig stilling. Der er 2,5 runde tilbage af mesterskabsspillet. Det er ikke for sarte sjæle hos Madsson. Ingersson i nærkamp med Jury, ingenting. Til gengæld er der offside i anden omgang. Ja, så slap han så også for. Var der måske. Så det er et frispark. Ja, han fløjter jo ikke den der. Og kostede også på et tidspunkt. Der er offside, men han venter i hvert fald lang tid med at løfte flaget. Det har du ret i. Ja, han. Bold. Nej, det gør han ikke. Aggressivt her er Jury og Rasmus Faldi råber tilbage for FC København. Det er Jury med plads. Han vælger at spille bredt. Det ligger Elionussi. Genin. God mulighed til FC København. Og bliver givet igen, og det er lige før Brønd Nielsen får fyret af med sit venstre ben. Slås for deres liv dernede. FCK-spillerne Jury med helt nede på kanten af eget felt. Og det er begge ender. Jury. Det ligger også Kazan. Nå, ikke bare den store. Den hætter han også forbi. Ja, det er i øjeblikket. Også her, hvordan han bare går ned, og så tipper han den herover. Der skal han jo, det er jo fuldstændig upresset, at han bare skal ramme kassen. 19-årige islandske Ori Oskarsson har lavet 7. Ja. God opbakning af Christian Sørensen. Det er godt lavet. Jury væk fra Brønd Nielsen. Ja, helt væk er han jo ikke. Han trækker jo i over 20 meter. Og det giver selvfølgelig gult kort. Tredje gult kort, han trækker. Elias Jury. Han er heller ikke karantænefar. Ole Brønd Nielsen. Alt hvad de kan og lidt til. Ashuri. Jogo. Na stranu lopta za Ašurija. Ašuri. Vaca na stranu za Ašurija. Ašuri mora 1 na 1 da probije. Dvojicu nije baš lako. Lepo dodavanje. Tražio je prostor Elionussi i pogodio nekog u bloku. Smetali su sada, to jest Ašuri je smetao McKennie. Neobjašnjiva zaista. Nema faula. Lepo prihvaćeno Madsson. Ašuri. Nije loše ispalo. Osana. Čim su ti da gleda, čim ga je zvao VAR, zna se šta će da bude. I evo prilike da smanji. Dosta loše. Žurninjo, vidi se da mu nije napad, jača strana. Nastavljena akcija, pokušava Ašuri, nemoguća misija. Ašuri. Opet su više u Kopenhagenu. Ašuri.
Opet na pamet lopta, nema tamo nikoga, apsolutno. Igrača Kopenhagena. Sørensen. Visoka lopta je bila za Šurija. Strade nebitno od toga koliko se žale za njega. Nije bila situacija uopšte. A Šuri i dalje. Ašuri pokušava Falk i zaustaviše neka Čoa, združena akcija Falk i Ašuri. Gol za Kopenhagen, to nije bilo dovoljno danas, jednostavno.